I dag kl. 8.46 i New York fløj et kaperfly ind i et af tårnene i World Trade Center. Senere kl. 9.03 fløj et andet fly ind i det andet tårn i World Trade Center. Der formodes at være 2.500 døde, men man kan stadig finde flere. Vi har Troels Tidsmann over i New York, og nu sender vi direkte. Troels, hvordan står det til derovre? Jo, mange tak, Kurt Gudsteder. Alt derovre er meget kaotisk, som du kan se omkring mig lige nu, men det er lykkedes mig at få fat i en civil. Hvad er dit navn? Tina Ravn. Okay, Tina, så du, hvad der skete? Ja. Hvad skete der? Jeg sad og fik en kage på caféen overfor, og det var en rigtig god kage. Og så kom der meget lavt ned i det fly, og det styrte bare direkte ind i World Trade Center bygningen. Og man blev bare helt vildt paniksalat, og det gjorde alle mennesker. Måske gik det kvarter eller sådan noget, og så kom der fly til. Og det styrte også direkte ind i World Trade Center bygningen. Og så kunne man jo godt, der var jo et eller andet helt galt, kunne man godt mærke. Ja. Hvad føler man i sådan en situation? Og man er jo helt vildt bange, Troels. Altså, det er jo helt ubeskriveligt, hvordan man har det. Altså, dagen før havde jeg næsten brugt hele dagen i World Trade Center bygningen. Men det var også fordi, der var så mange trapper. Men altså man er jo bare helt vildt bange. Det kunne lige så godt være, at dagen før det var sket, så skulle jeg være død. Ja. Så det er ikke så godt. Men jeg tror, det er et terrorangreb der, Tiva. Det tror jeg på. Det kommer to lige træk, hvad skulle det ellers være? Ja, det er rigtigt. Hvad skal vi så gøre med alle de terrorister? Terroristerne, de skal bare ud! Ja. Det var alt herfra. Tilbage til dig, Kurt. Ja, det var alt herfra, og nu tilbage til Muppen med Sporten.